Facebook er i dag det mest brugte enkeltstående medie overhovedet. Der er 3,4 millioner danskere, der er på Facebook, og de er der inden for alle aldersgrupper. Derfor er det et helt fantastisk medie til at nå ud til rigtig mange mennesker, og vi kan bruge det på rigtig mange gode måder i foreningen. Det vigtigste, hvis man gerne vil være på Facebook som forening, det er, at man har noget aktivitet på Facebook-siden. Det betyder, at vi skal have fundet nogle folk, der kan administrere siden for jer, og som er rigtig gode til at lægge nogle ting op, der viser de aktiviteter, I har i foreningen. Når I har en Facebook-side i jeres forening, så er det vigtigt, at I finder ud af, hvad I vil med den. Vil I tale til jeres medlemmer, eller vil I tale til potentielle medlemmer? En Facebook-side kan bruges til begge dele, men der er det vigtigt, at man gør sig klart, hvad formålet med de opslag, man laver er. På Facebook har vi mulighed for både at bruge sider og grupper. Siderne bruger vi hovedsageligt til ekstern kommunikation over for omverdenen, når vi vil fortælle om, hvad vores forening kan. Grupperne kan vi bruge til intern kommunikation, for eksempel inden for vores hold, som har en gruppe, hvor de kan snakke med hinanden på Facebook. På jeres Facebook-side, der kan I fortælle til det lokale samfund, I ligger i, hvilke aktuelle nyheder der er for foreningen. Det er en rigtig god måde til at promovere jeres forening på og til at rekruttere nye medlemmer.